Hej med jer. En af de mest almindelige årsager til et defekt AC-system er tab af kølemiddel fra systemet. Icyclima har lanceret en række produkter, der giver dig mulighed for selv at løse dette problem. I denne episode viser vi dig, hvordan du genopfylder et RN34YF-AC-system i en bil med vores produkter. Først og fremmest skal du sørge for, at du er i sikkerhed. Trin 1. Find lavtrykssporten. Det er den eneste port, hvor slange passer ind i, og den ser sådan ud. Hvis du har problemer med at finde opladningsporten, kan du kigge på Icyclima.com portfinder, hvor du kan finde nyttige oplysninger. Trin 2. Start bilens motor og tænd for klimaanlægget. Sørg for, at klimaanlægget er indstillet til minimumstemperatur og maksimal luftstrøm. Nu, hvor du har fundet opladningsporten og startet bilen og klimaanlægget, kan du gå videre til trin 3. Forbered sættet. Skru ventilen af. Skru beholderen med vores præparat på. Tilslut adapteren. Tilslut slangen til porten. Løsn sikkerhedsanordningen, tryk ned, og det er det. Bevæg forsigtigt spidsen for at sikre, at den sidder ordentligt fast. Skru ventilen i for at punktere beholderen. Hold sættet på hovedet og start derefter opladningen ved at skrue ventilen ud. Viser vores manometer utilstrækkeligt tryk? Hvis du fylder kølemiddel på, burde det løse problemet. Hvis manometeret viser for højt tryk, skal du stoppe proceduren og kontakte en servicetekniker. Se, hvordan Icyclima produkter kan hjælpe dig med at genskabe effektiviteten i din aircondition.